Jeg hedder Desiree, og jeg er 43 år. Jeg har fået lavet en gastric bypass i Litauen for nogle dage siden. Og det tror jeg bliver godt, fordi jeg har det rigtig godt lige nu. Hej. Hej. Det er Desiree. Aurelie. Hej. Det gik rart at møde dig. Ja, tak i lige måde. Hvor længe har du overvejet operation? Ligesom, hvornår har du tænkt på? Min storesøster, hun fik den for 4 år siden. Og så har jeg sådan set og fulgt hende. Hun har tabt sig 50 kilo. Og så har jeg jo drømt lidt om det, ikke? Efter. Hello, nice to meet you. Almantas is my name. I'm a surgeon. Jeg er lidt nervøs, ikke, over det hele, altså. Men det er jo også fordi, de fortæller jo en helt fra bunden, hvad der kan ske, hvad risikoen er. Og så det skal man jo selvfølgelig også tage det med i sin overvejelse. Men det skal nok gå. Man skal også være lidt optimist, ikke? Good day. Hi. How are you today? Oh, I feel very fine today. Good. Our investigations are also okay. We have prepared a small letter, summary letter for your family doctor. Okay. And here is also my mobile phone, in case you need something or the doctor needs to contact me and to ask. Thank you also. Oh, you're welcome. You're welcome. Yeah, thank you. Jeg synes bare, altså det er jo gået meget godt, den her måde med at komme med flyveren og kontakten til dig og blive hentet med et skilt med mit navn, og at der hele tiden har været den der med sms. Jamen tingene er jo, de er jo blevet, som jeg egentlig havde sådan forventet og regnet med, som jeg havde lovet.